Lola Nikira Kete, Obojonawe, Bixi Tatawate, Obojonawe, Lola Nikira Kete, Obojonawe, Bixi Tatawate, Obojonawe, Lola Nikira Kete, Obojonawe, Uzu Tatawate, Obojonawe, Lola Nikira Kete, Obojonawe, Isu Tatawate, Obojonawe, Lola Nikira Kete, Obojonawe, Lola Nikira Kete. Gemt inde i Asien, mellem Persien, Vestpakistan og Sovjetunionen, ligger Afghanistan. Et tørt og afsvedet land med kolde vintre og varme somre, med græsstepper og buskstepper, hvor træer er så sjældne, at de mange steder betragtes som hellige. Men mod nordøst opfyldes Afghanistan af Hindukush-bjergene, verdens næsthøjeste bjergkæde med toppe på over 7.000 meter. Her, i nogle af de snævre dalstrøg, ligger et område, som indtil for blot 60 år siden var selvstændigt, og som de omboende muhammedanere kaldte Kafiristan, hedningernes land. I de utilgængelige bjergdale levede og lever endnu et folk, som på mange måder minder mere om europæere, end de minder om de omboende afghanere. Steppelandets afghanere er sorthårede og mørke i løden, som de øvrige persiske folk. Kafierne er lysere og ofte med blå øjne. Afghanernes musik og sang er tydelig orientalsk i sit præg, med højt presset stemmeleje og fremmedartet klangfarve. Kafirernes musik og sang kan uden besvær gengives med vores stemmer og på vores instrumenter. Afghanerne sidder på tæpper på gulvet. Kafierne bruger derimod stole, ganske som vi gør det i Europa. Hvordan kan det gå til, at man her i Hindukush bjerge træffer, hvad man kunne fristes til at kalde et primitivt europæisk folk? Er det tilflyttere fra Europa, eller er det rester af en gammel og ellers uddød kultur? Det var i håbet om at trænge ind i fortiden, at videnskabsmænd fra det Danske Nationalmuseum i 1948 og igen i 1953 forcerede de stejle bjergkløfter, der fører ind til det tidligere Kafiristan. Hvor terrænet tillader det, går der nåleskove med cedertræer, og længere nede i dalene stedsegrøn egeskov. Landsbyen er anlagt højt op ad bjergsiden som et værn mod fjendtlige overfald, og for ikke at optage den sparsomme agerjord. Den ligger som en gigantisk trappe, hvor hustagene virker som terrasser for husene ovenover. I denne landsby bor omkring 1000 indbyggere. De flade tage er byens gader, og de er samtidig arbejdspladser, hvor man tørrer korn og frugter til vinterforåret. Frugten, som vendes for at blive ordentligt gennemtørret, er en sisyfusfrugt, som ikke kendes i Europa. Færdigtørret smager den nærmest som tørrede æbler.
Befolkningen i denne del af Kafiristan blev oprindeligt kaldt de skinklædte. Man ser stadig mange, der bærer kofter af gedeskin, men dragterne er ellers meget forskellige og ofte importeret udefra. Et klædningsstykke, man finder overalt i dalene, er viklers. Til trods for, at Kafiristan ikke er større end Sjælland, taler befolkningen 5 forskellige sprog, som dog alle tilhører den indoeuropæiske sprogæt. Menneskene er heller ikke særlig ensartede i racepræget, men der er mange, som er udpræget europæiske typer. I modsætning til de asiatiske folk længere mod øst, har huset stor betydning. Det bliver for det meste bygget i etapper efterhånden, som ejeren får råd. Først bygges et forrådskammer, og et trappetrin højere oppe, et foreløbigt beboelsesrum. Ejeren arbejder som hyrde, og når han har tjent tilstrækkeligt eller arvet, bygger han det egentlige hus, som for fremtiden skal tjene som familiens bolig. Det tidligere opholdsrum bruges som pulterkammer. Efterhånden, som ejeren selv skaffer sig kvæg, holder han op med at være hyrde og bliver herre. Der bygges en kostald oven på taget, og huset fuldendes med en veranda uden for indgangsdøren. Lige meget om huset bygges på et fladt terræn eller op ad bjergsiden, er grundplanen for opholdsstuen altid den samme, med 4 hussøjler til at bære taget. Hussøjlerne er rigt udsmykket på de sider, der vender mod indgangen. I gamle dage var der menneskerelieffer på søjlerne, men efter overgangen til muhammedanismen er al menneskefremstilling forbudt, og man må nøjes med mønstre. Udskæringerne udføres af håndværkere, som tilhører særlige klaner. Det er den eneste form for kunstnerisk udsmykning, man finder i området, men den er til gengæld meget udbredt. Om aftenen har smedenes oldermand forkyndt med sin tromme, at valnødehøsten er inde, og straks næste morgen begiver mændene sig ned i dalen med lange stokke. Arbejdet i Kafiristan er nøje organiseret, og da landsbyerne ligger i forskellig højde og ikke har lige lang sommer, har hver landsby sin egen kalender, som er inddelt i måneder efter, hvordan arbejdet falder. I træerne slynger sig vilde vinranker, som bærer ret store og meget velsmagende druer. Også vinhøsten bliver fastsat til en ganske bestemt dag, og tidligere var der dødsstraf for at spise af druerne før tiden.
Nu spiser man vindruerne friske eller tørrede som rosiner, men før kafierne blev muhammedanere, brugte man druerne til at lave vin af. Kafiristan er det eneste sted i verden, ud over Middelhavslandene, hvor man finder en gammel vinkultus. Og mærkeligt nok finder man også kun en træfod, som den vindruerne ligger på, i landene ved Middelhavet. Vinen kan have vokset vildt begge steder, men hvordan forklarer vi træfoden? Alexander den Stores historieskriver beretter, at under togtet mod Indien år 327 stødte hæren på bjergdale, hvor der voksede vin og vedbændt. Og Alexander lod hæren holde hvil i 10 dage, mens soldaterne festede. På den måde er træfoden måske nået fra Middelhavslandene til Kafiristans bortgemte dale. Der er gået sagn om, at kafirerne nedstammer fra Alexanders soldater. Men meget af det, vi ellers finder i landet, viser, at vi står over for en helt anden og utvivlsomt langt ældre kultur. Sprogforskningen viser da også, at alle Kafiristans 5 sprog er nær beslægtet med det oldindiske sanskrit, som er det ældste indoeuropæiske sprog, man kender. Det indoeuropæiske urfolk, arierne, boede sandsynligvis på sletterne nord for Hindukush. For 4.000 år siden bredte de sig herfra til store dele af Europa og Asien, og næsten alle steder sejrede deres sprog og blev grundlaget for de sprog, der den dag i dag tales i disse områder. Alt tyder på, at arierne også kom til Kafiristan og slog sig ned her. Andre steder i verden blev de efterhånden opsuget i den oprindelige befolkning, men i Kafiristan synes det at have været arierne, der var i overtal. I 4.000 år har de levet temmelig uberørt i disse afsides dale, og der er grund til at tro, at kafirerne er de nærmeste nulevende efterkommere af det indoeuropæiske urfolk. Kafirernes musik er meget monoton, men den har ved sin flerstemmighed lighed med den europæiske. Både musikken og instrumenterne er primitive udtryk for en musikkultur, som er nær beslægtet med vor egen. Man regner normalt med, at sæterbrugene har udviklet sig uafhængigt af hinanden rundt om i Europas og Asiens bjergegne. Men den kendsgerning, at man også træffer et fuldt udviklet sæterbrug her i Kafiristan, kan måske få videnskaben til at spekulere på, om der alligevel ikke skulle være et fælles indoeuropæisk udgangspunkt. Køerne vil kun give mælk, når de har deres kalve hos sig. Det er meget almindeligt ved primitive og kvægavl og træffes for eksempel stadig i Schweiz og Norge. Hvis kalven er død, stopper man skindet ud og gnider det med salt, hvor koen kan komme til at slikke på det. Så afgiver den villig sin mælk. Imens er gederne på vej ned til malkning.
De fleste af gederne hører til en tamrace med buede horn, og de, der har snoede horn, siges at være afkom af tamgeder, der har parret sig med vilde bjerggeder. Køerne er færdigmalkede, og både de og kalvene drives ud for at græsse i skovene. Nu er det gedernes tur til at blive malket, og de kræver ikke, at kidene skal være hos dem. Mælken fra den foregående dags aftenmalkning er stået og blevet til tykmælk i nattens løb. Nu bliver den hældt i en gedeskindsbælg for at blive kernet til smør. Smør har siden gammel tid været kafirernes vigtigste handelsvare. Ostefremstillingen foregår i princippet ganske som her i Danmark. Kafirerne udvinder løbe, det stof, der får mælken til at koagulere, ved at lægge et stykke kallemave i valle. Mælken varmes, og der tilsættes noget af vallen med løbe. Under stadig omrøring skiller ostestoffet sig ud. Tilbage er blot at presse ostestoffet grundigt sammen, så al vallen trykkes ud. Arbejdet er opdelt i mandsarbejde og kvindearbejde. Med undtagelse af de allertungeste ting som træstammer til husbygning, så er det kvinderne, der må slæbe. Det er sjældent at møde en kvinde på vej til eller fra landsbyen, uden hun har store byrder på ryggen.
Klimaet er ret fugtigt, men da vandet løber let af jorden, er det alligevel nødvendigt at kunstvande for at kunne drive agerbrug. Overalt i kløfterne er der ophængt trærender, som leder vandet til markerne, der for det meste er ganske små og ligger på terrasser op ad bjergsiden. En af de almindeligste afgrøder er majs. Det er næsten altid kvinderne, som dyrker jorden, og jo mere jord man har, jo flere koner må man have for at få den passet. Manden her har 3 koner, som hver har ansvaret for sine marker. Hvede og byg hører også til de almindelige kornsorter. Jorden bearbejdes med en trækspade, som man regner med er forgængeren for ploven. I de dale, hvor der er større marker, sker der, at mændene tager del i arbejdet. Der har været høstet majs, og nu sås vintersæden hvede. Her har man også en primitiv plov. Men hvor andre steder i Østen en mand pløjer med 2 okser, er der her kun 1 okse, som går på den ene side af ploven og ledes ved et langt åg. Ploven bruges ikke til forbehandling af jorden, men kun til nedpløjning af sæden. Den vigtigste kornsort er hirse, sådan som det var det i Sydeuropa i sten- og bronzealderen. Den tærskes med fødderne. Det mindste barn sidder i en pose på ryggen. Når hirsen er tærsket færdig, sigtes den og vejes for at få avnerne sorteret fra. Drager man dybere ind i Kafiristan og når op i nærheden af skovgrænsen, bliver dalene bredere og fladere. Ved floden nede i bunden af dalen ligger vandmøller, hvor kvinderne går ned for at male korn til dagens måltider. Hver eneste klan har sin egen vandmølle, og det selvom der på andre områder er et ret stort samarbejde klanerne imellem. De er lavet som skvætmøller med lodret akse,
af samme type, som findes både i Europa og i det øvrige Afghanistan. Også her i de brede dale er det nødvendigt at kunstvande, og vandledningerne kan være flere kilometer lange. Mange af husene i landsbyerne har privat vandforsyning til brug i husholdningen. Hvede og byg bliver tærsket med stokke. Det er et så hårdt arbejde, at mændene ofte hjælper til. Byggen er af den oprindelige seksradede type, men man finder også nyere kornsorter, så på dette område må der have været kontakt udadtil. Nogle steder tærsker man i stedet ved at lade okserne trampe rundt i kornet, sådan som man også kender det fra Sydeuropa. Både i de brede og de smalle dale udføres håndværket næsten altid af specialister, som tilhører de særlige håndværkerklan. I gamle dage var håndværkerne en slags slaver, og de må endnu mange steder udføre gratis arbejde for den klan, som tidligere ejede dem. Til karkningen bruges en slags flitsbue. Det er de små vibrationer, der opstår, når strengen springer tilbage, som reger ulden fra hinanden. Tinen svarer til den ældste form, vi kender fra Danmark. Den er i øvrigt ikke meget forskellig fra de håndtene, som man kunne finde i mange nordiske hjem for bare 50 år siden. Man har fra gammel tid kendt til at væve inden for de fleste agerbrugskulturer. Grundprincippet er overalt det samme, men vævenes opbygning kan variere noget. Her bruger man et vævesværd til at få skellet mellem de to fag regnegarn klart frem. Det gamle danske ord for honning, mjød, er et ord, som man kan spore i mange indoeuropæiske sprog. Kafierne kender også til biavl og indbygger kuben i deres eget hus. Dette er derimod ikke nogen bikube, men en beholder til opbevaring af korn fremstillet af landsbyens pottemar. Pottemaren bruger ikke hjulet til at dreje krukken op med, men kun til at sørge for,
at den bliver rund. Det må sikkert være en overgangsform mellem den primitive metode, hvor man bygger krukken op af lerpølser, og det hurtigt drejende pottemarhjul. Hos primitive folk hører såvel pottemageri som skinberedning og skumageri til kvindesyslerne. Først når kulturen når så højt, at der opstår et professionelt håndværk, griber mændene ind på disse områder. Kafierne går i øvrigt normalt barfodet og bruger kun sko, når de fester og når de vil demonstrere deres rigdom. Smeden står i pagt med naturmagterne. Hos alle folkeslag har han indtaget en særstilling, også hos kafierne. Her blev han regnet til de laveste blandt håndværkerslaverne, men ikke desto mindre spillede han en stor rolle i byernes sociale liv. Nu smeder smeden først og fremmest redskaber, men tidligere var det hans fornemmeste opgave at smede våben. Kafierne lå i stadig strid, ikke bare med andre folk, men også indbyrdes. Landsby mod landsby, dal mod dal. Det var guerillakrige med små grupper, som drog ud for at hævne og vinde berømmelse. Og når de vendte sejrige hjem med deres modstanderes afhuggede hoveder, blev de modtaget med dans til krigsgudens ære. For slagtepladsen er kvinderne fra en af klanerne ved at koge kød og hirse til begravelsesfest. La
Trods muhammedanismen bruger kvinderne ikke slør, men de lever under en langt strengere moral end tidligere. De har dog stadig bevaret en vis selvstændighed. De vælger selv deres ægtefæller, kan opnå skilsmisse, hvis de ønsker det, og hvis manden dør, har de lov til at gifte sig igen. Uden for landsbyerne ligger hvilealtaner, hvor mændene sidder og passiarer. En mand, som gerne vil vinde anseelse, kan blandt andet gøre det ved at opføre en hvilealtan på et smukt udsigtssted. Der ligger ofte grave i nærheden af hvilealtanerne. Kafiren holder nøje rede på sine forfædre, og kan tit med sikkerhed føre sin slægt 20 eller 30 generationer tilbage. Det er langt mere, end selv de gamle islændinge kunne præstere. Måske er noget af det, der nu angives at være grave, i virkeligheden små templer, som har undgået ødelæggelsen, da afghanerne i 1896 erobrede landet og tvangsomvendte befolkningen. Det må have været en voldsom omvæltning for dette folk, som i årtusinder havde formået at bevare deres kultur næsten uændret. Før omvæltningen hædrede man ikke alene den fornemme afdøde med en gravplads, men også med en anestøtte, sådan som man endnu kan finde den hos Kalash-kafierne, en stamme, som bor uden for det egentlige Kafiristan. Anestøtterne blev udskåret af et eneste stykke træ og var meget ofte i legemstørrelse. De blev opstillet et år efter dødsfaldet i forbindelse med en fest, som varede en hel dag. Hvis den afdøde var særlig fornem, og slægtningene havde råd til at betale for en 3-dagesfest, blev han eller hun afbildet siddende på en trone eller ridende på en hest. Det er ejendommeligt, at vi træffer hesteskulpturer i dette land, hvor der ikke findes heste. Ganske simpelt, fordi de ikke kan færdes i bjergene. Men hesten er det klassiske indoeuropæiske husdyr, og man finder spor af hestekult hos alle indoeuropæiske folk. Kafierne dyrkede mange guder, og hovedguden var Imra, verdens skaber. Studiet af Imra har afsløret fælles træk med såvel gamle iranske som gamle indiske guder. Det kunne tyde på et fælles udgangspunkt for de tre religioner. Et udgangspunkt, som sikkert må søges hos det indoeuropæiske urfolk, arierne. Det berettes, at Imra-statuen fra hovedtemplet i Kafiristan blev reddet ud af landet, og meget tyder på, at det er den, der nu står på Kemet-museet i Paris, sammen med en statue af kvindeguden Disney. Imra havde til opgave at redde solen fra dæmonerne, når den var ved at gå tabt ved vintertide. Og i templet var både han og Disney opstillet på en sådan måde, at de første stråler, når solen stod op over bjergene ved vintersolværv, lige præcist ramte gudernes ansigter. Foran moskéerne i Kafiristan ligger en stor overdækket forgård, som ganske svarer til den, der lå foran hovedtemplet. Meget tyder på, at nogle af moskéerne er ombyggede templer, men denne er dog nybygget, og udsmykningerne er typisk muhammedanske. På de private huse finder man stadig hedenske symboler. De stiliserede udskæringer af bjerggedens horn går igen overalt. Det fortælles, at guden tog bolig i en bjergged og parrede sig med en ung kvinde. På den måde opstod slægten. Parundalen i det indre Kafiristan har fra gammel tid været det religiøse centrum. Hovedbyen ligger nede i bunden af dalen og beherskes af et vagttårn. I gamle dage stod der et alter på toppen af tårnet, og stagerne er stadig smykket med gedehorn. Den sten, hvorfra Amulaen nu kalder til bøn 5 gange om dagen, var oprindelig bolig for en hedens guddom. De omvendte kafirer søger ned til floden for at foretage de rituelle afvaskninger.
langsomt samles mændene foran moskeen for at deltage i bønnen. Ude på markerne beder kvinderne og de, der er på rejse. Omvendelsen har betydet, at man nu kan færdes i landet uden at blive overfaldet og udplyndret. Omvendelsen har betydet, at den 1000-årige isolation er brudt, så udviklingen kan gå videre. Det var i sidste øjeblik danske videnskabsmænd nåede ud til Kafiristan, men de fandt, hvad de havde drømt om. De levende rester af en ældgammel indoeuropæisk kultur. Besøget i Kafiristan blev et nyt skridt på vejen mod at lære vores egne forfædre at kende.